Velkommen til YouTube til denne video. Jeg vil bare fortælle jer, at jeg har fået en officiel Counter-Strike Source server åben 24/7. Plus jeg har også fået en TeamSpeak 3 server, så I kan komme ind og snakke med mig. Hvis det er det, der er lige nu, er der kun plads til 15 slots. Men jo mere efterspørgsel, så bliver det bare flere slots og flere slots, ikke også? Men så er der simpelthen lavet Counter-Strike Source server, og den hedder, skal jeg tænke om, den hedder evogaming. Eller bare evogaming, og så har jeg så også købt hjemmeside til den, evogaming.com. Der kan I gå ind og købe admin på serveren, I kan købe credits, 100 credits 5 kroner, 1000 credits 15, og 10.000 credits 30 kroner. Ind under butik, der er selvfølgelig admin. Ellers så er der simpelthen ikke andet end at sige, kom ind og spil med mig du. Der kommer også snart en Minecraft server op igen. Men ja, det var bare en lille update video du. Jeg glæder mig til at mig kommer, vi ser jer derinde. Jeg kan også komme. Yeah. Selvfølgelig. Ja. Jeg kan også bare join vores teamspeak og snakke med os nu her, hvis I har tid. Ja, kom ind det for helvede. Der kommer link i descriptions, eller IP'er. Det gør der i hvert fald. Vi ses.